Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny Fortnite-video. I dag, der skal vi skaffe det hemmelige skin i den her sæson, som... Well, det er ikke særlig hemmeligt, hvis der bare kigger på, hvad jeg er på lige nu. Men der er det her skin, og der er noget backbling, og der er noget pickaxe, og noget andet lignende, der følger med. Jeg spiller sammen med Kønne og Shomi. Shomi, der ikke har spillet siden sæson 6 eller noget af den stil. Så er der måske lige lidt rusten, men vi går bare og hygger på nogle hyggegames. Måden der man får det her skin på, er ved at man skal nakke en ny boss, der er spawnet på mad. Sådan en mythic halløjse ting, som også har et mythic item, som vi også tester i dag. Som er sådan hans arm, eller hans hånd, eller hans ting, vi har der på her. Så alt det, og meget mere, lige her. I har det, jeg umiddelbart lægger mærke til, Kønne, det er, der ikke er nogen nye ting på mappet. Nej, men hvor tror du, han er henne, ham der? Har du ikke set hans kapsel, der var der? Nej, der var det på spil, eller ikke? Han er stealthy. Oh. Okay. Så der hvor der ikke landede folk før, der lander der rent mange mennesker nu. Hvad er så gammel noget der skin, hvor I så croucher folk bare bag en? Han er en virkelig god booty. Så her er han. Det er ham der. Det er ham der, ham med den blå pande. Eff. Ja, han kan sgu da tage imod. Ja, det kan han. Bare han lige til venstre, så du kan finish, så. Wait, han er her, ham der er synlig. Ja. Hvor meget lyver han? Lige så meget som Mandalorian. Han kommer, sekunde, han kommer. Hvad er over? Han løber bare, mate. Men han er en pussy. Han kommer der tilbage. Han er her. What? Okay, men, au. Så hopper han væk. Mate, kom tilbage. Han kigger mig. Han er, du råber. Jeg nukkede en. Det var ikke ham. Det var ikke ham, nej. Han er nede i vand, nede i vand ved siden af. Der sidder en her og får en gang med nakken. Nøj! Den var også flækket af den. Nej, det var en anden spiller. Ja, nok han der. Det er best player. Ja, det er da nok løgn. Han er der, han er der, han er der. Han står der. Nå, kom. Han er usynlig igen nu. Nukket en. Åh, han bliver laser. Han er SMG på den range der. What the heck? Fik ham. Hopper lige. Nice. Også Predator. Nej, han er væk, han er væk. Han er derovre, Preston. Okay. Nu skal det lige. En nørd. Han er vores. Nej, han smutter væk. Der er en anden skildet. Ja, det er ikke. Nej, han fik mig. Han er det crack. Han tager fælles her, Jumi. Han er død. Fik du ham, Jumi? Ja, det er han her. Nice! Nogen er der ved halvdelen her. Gerne. Jeg vil gerne prøve det. Hvad er det? Tag den. Ja, en us. Det er Harry Potters synlighedskappe. Det er en hånd. Ja, det der. Ja, når der er recasting på. Okay, så hvad er det, jeg kan med den? Det er usynlig. Men så vil du ikke gøre noget, når du er usynlig. Er et bål herovre. Tak i. Er jeg helt usynlig, eller er jeg ligesom ham? Er jeg ligesom ham. Så du kan godt se det, men det er ikke alle, der lige tænker over det. Okay, jeg vil blive usynlig. Så er en Travis Scott. Åh, oh, okay, nu. Ham om det. Det er ikke det for os, han har taget ramt 100. Okay, jeg står en her med en skar. Lige løber med det. Ja, han er ramt 30. Okay. Oh shit, der er en inde på. Oh! Oh my god. Han er sniper derovre, han er vild. Ja, det lyder om, der er nede i bunden. Han der er ham der også. Han der er også ved, ja. Knocked. Oh, jeg ramte ikke. Jesus Christ. Nice. Så lige tager en anden jokker, når de skyder lidt hurtigere. Mit aim, det er ikke... det er puha. Spået forkert på i dag. Må komme nogen over på skills med den der på et eller andet tidspunkt. Kan vi lave sådan en... Er hunden kill challenge? Det tror jeg ikke, nej. Men du, det er mindre ham, du kan hyre. Og vi skal lige have været inden af nogle keywords. Big deal, du. Nå. Okay, der er en. Ja, der kommer en oppe. Jeg skal den se ud, den sted er derinde. Hvad siger du? Den er en AFK, de har punnet ham afsted. De skal jo med alle sammen, det er klart. Det er sådan, det er et hold. Åh, oh, han ramt 70, han er gået imod. Correct. Nok. Søm mig! Oh, for langt. Nej, det var ham.
Og der er nok også ham stadigvæk, der de prøvede at have pundet op. Men jeg ved ikke, om det var ham der faktisk. Det går bare ham. Hvor han er kommet tilbage igen. Skal vi rift? Okay, fair nok. Skal vi. Også meget hurtigt den trone der. Jamen, så kan vi komme længere ind mod den næste. Kom lidt ind på mappet. Mistede vi vores hunde. Han kommer. Der er en lama, se det worth. Jeg får flanken med den her. Jamen, der var crack. Anders, se mig. Nej, det er godt. Nej. Jeg misser. Jeg misser næsten 3 gange i træk. Det er godt. Han har set meget mere. Cracket en her. Jeg bliver udtrædet så halv væk. Der er en bag jer også her. Oh, ding it! Vi er nu bare ramt bag. Syg bag. Der er nogle snipper efter mig, det er lidt tarvligt. Det er meget, meget skød. Det er fint så. Bulleren måske? Ja, det er godt. Okay. Ej, easy snipe, easy life lige nu, men han bliver også... Yeet! Okay, tak. Nej, kom over. Yeet. Jeg har sådan en magt. Oh shit, jeg blev ved. Jamen han er crazy. Jamen altså, det er tavlet det der. Ej. Ups, jeg glemte at der var forlæppes på den der. Jeg brugte en bouncer før, der var ikke forlæppes. Oh my god. Selvfølgelig har han lukket det her, det der. Er det lidt? Kan du rest, mens du er synlig? Det tror jeg ikke. Jeg glemmer lige at bygge en væg. Han kommer ikke ned. Han kommer jo meget ned. Han smadrer væggen, sådan. Ja, han kommer der. Oh. Clutch. Han kommer der. Jeg er inde ved ham. Jeg er inde ved ham, jeg står ved siden af ham. Kom så gutter. Nej, han fandt nej! Ja, han lader den der timer, hvor man er så stille. Okay, bare nakker. Hvad er det, du gerne vil have til? Man kan ikke skubbe folk ud med den der. Hvad er det? Vi var ikke langt, synes jeg. Nej, det var det ikke. Oh shit, jeg er ikke flere match. Ah, det er det. Ej, bliver carried. Kan du blive væk fra mig? Jeg har taget ind og skaffet mig en ny ven. Okay. Han er lige mine. Han blev nakket en anden. Han er nok. Han er en twitch tv, ham der. Og den, oh my god, han er absolut laser, det blev jeg sikkert ellers. Fik ham. Panicaman, han kommer, han er under sandet. Kom så, Panicaman, save os! Igen. Drag den ene, laser den anden. Okay. Fået bounce fake, det gik dårligt. Han er 1-0. Han er... Panicamanden! Let's go, mate! Can't have the loot lige go, mate! Og det er derfor, vi har med. Oh shit, oh my god, jeg blev laser. Kan man sige. Det er ikke ham der. Han smadrer mig. Dummede, han græs heroppe. Simpelthen. Går du her og samler sand op? Hjælp dig. Okay, det var en dårlig, en mærkelig mode. Yep. Det er jo lidt andet med ham der... Gladiatoren der. Nå, det er ikke til ham her. Nej, det er til gladiatormanden der. Oh. Så var den jo lige. Oh. Og en shotgun her. Hej. Der blev vi sgu lige snydt af ham der. Det gør det. Nej, du er ved. Yep. Jeg sidder lige her igennem om mig. Vi hører også defenser. Der var en plus camper. Det kan også en del af. Kom glad, mate. Jeg
shot. 28. Okay. Han havde den. Nice. Er det din tur? Oh ja. Yeah. Det var fantastisk. Oh, ja tak. Har du skud til den? I... Nice. Og flere. Gør mig også synlig. Oh ja, lige her. Kom her. Kommer hen til dig. Det er Shumi. Det er Shumi. Så lige en lige her. Ja, han er gemt sig i busken. Yep, han går ind. Og der. Det er sgu da Master Splinter. Jeg tror altså, det er det eneste sted, hvor den der thermal fisk er god at bruge. Jeg tror, det er her. Man kan gemme sig overraskende godt i hvert fald. Ja, det er det. Dinget ham øverst. Jeg tror, man øverst står. Jeg er sygelig. Sådan. Wait, han skød. Okay, jeg valgte laseret, mens jeg var sygelig. De har ingen respekt for det. Nej. Laseret absolut enig her. Ja, det er hende pigen der, for hun har virkelig mange fisk. Nå, nej, så hun tjaaser. Jeg skød det her, det er lidt. Hun er et okay. Please. Ja, jeg kan skud i den her. Helt op, det han aldrig. Hvor vil de ikke komme i vektor, eller hvad har sagt i? Vektor, han over det. Gør jeg. Det. Det er du ikke lov til. Nope. Fordi shit, jeg hygger mig i en busk. Der er en, der løber sådan ude syd for dig. Kommer sgu der med en gas kan, altså center for satan, det lille mini. Ja, lige noget bag huset her, løber der en. Det er Damish. Ja. Oh. Ramte 51 hvid. Ja, skin. Det har han brugt mange gange. Det er sådan en fælde, der har 50 HP. Sikker. Åh, oh, der har han lavet. Er man egentlig usynlig indtil da man viser sig igen? Ikke røde vandet, ikke røde vandet, ikke røde vandet, ikke røde vandet. Åh, oh, nej. For helvede, der får jeg vand i motoren. Der er en banan, der har ramt 60 skjold. 120. Min top. Cracket en banan. Tror nok. Bananen han er crack. Nice. Åh oh, nej. Pis farligt. Jeg kommer synlig. Denne gang røg jeg ikke vandet. Godt ind. Den er nær. Det er meget muligt. Jeg kan bare ikke ramme ham. Satan, jeg er i gang med flænken i ej. Ja, muligvis. Double trouble. Åh, oh, der er bare især ting ind. Okay. Der er sådan en zone, hvor jeg bare skulle. Jeg ramte nok en. Jeg ramte 100. Angreb! Så hvad var det, du ville sige? Går vi bare skulle... ind! Vi skal ind, du! Ja, oh shit! Hvor fanden er mit floor bare? Det er lidt spændende. Hvad er det, der er spændende her? Okay, så kan jeg. En op, der tager bluefighten. Ved du hvad? Lad os tage den. Det bliver snakket lidt uheldigt. Ja, meget. Oh, pandekæmmen. Oh. Ej, men han overlever ikke zonen. Det er lidt tavligt det her, men vil du være kommet med? Tænk mig. Åh, oh, fuck. Så kommer der en ud fra zonen. Jeg har Xiaomi. Det er ikke kønt. Det er mit kønt. Ja, men kønt. Please. Han klarede den! Han er selvfølgelig klarede den. Det er man cake. Manden, du. Kan vi, har vi tjokt plads til at heal ham? Se, hvad han har liv. Nej. Men han må da miste noget. Jeg skal vinde en campfire. Han vil sikkert stå midt oven i og dø. Åh, ja, det kunne ligne ham. Nede i bussen hernede. Han stod bare i bussen og one-shotter med det. Og så er det ikke meget liv, men altså. Den begynder vist at blinke, når der er 5 sekunder tilbage. Bare det, som du er opmærksom på det. Ja. Men du skal så opad, det er... Det bliver lidt... Ah, du er den... Ui... Sådan. One down. 2 med episk, 1v1.
Go, show me. Go, show me, gaming. Go, go, ej, go. Ja, ja, ja. Kom, det er din, show me. Du har ham. Det er så meget din. Det er show me highlights. Slå der. Let's go, show me gamings. Def, def, def. Åh, ja. Det var en smuk shotgun fight, det show me. Det var rigtig, rigtig godt.